sammen, og velkommen til den her video. I dag der skal jeg spille bordtennis. Jeg vinder. Nej. Jo. Og vi spiller kamp i dag. Vi starter at kaste. Hvem der saver? Ej, Så saver jeg. den er ødelagt, den der. Anden. Okay, så starter jeg med at save. Og vi spiller til 11. Indhold. Og så saver jeg fra nærmere trigger. Skriv lige i kommentarfeltet, hvis I gør noget forkert. Og tak for 44 visninger. Vores første video. 44 visninger, det var rigtig flot. Altså, jeg har nok. Og den er ødelagt. Det kan godt være, at den kommer til at vare sådan en halv time. Cirka, fordi det plejer vi jo det jo. Vi spiller bare til så meget. Vi spiller til 11, og så... 3 sæt. 3 sæt. Hvad? Det er 3 sæt. Vi spiller 3 gange 11. Ja. Det var ret nok, vi spiller. 3-0. Det var en free nu. Hvad? Det var en free nu. Ja. 3-0. Åh, du er heldig! 4-0. Endelig skal jeg. Hvad står der? 4-1. Hallo. Det kan du vist ikke. Nej, Det vil ikke have ramt bordet. Jeg skal save. ja, 7-2. Det bliver destroyed. Nej, Nå, jo. stop ham. Omsave. Omsave. Og 2. En 0, 1-0, 1-0, 1-0, 1-0. Chef, vi tager lige om. Kom nu. Og bare det klipper ikke. Nej, Du skal save! Et nul. Og hvis vi laver om på nogle af jeres regler, så må jeg lige skrive ned i kommentarfeltet. Så 3 eller 4? Det var 3. Ser jeg godt nu? Skræl! 3-2. Kinesisk. Ja. 4-2. Og 5-2. Bolden er jo også ødelagt. Kan du høre det? Find en ny. Fik jeg 2 sekunder. Find en ny bold.
her nu. Og hvis I skriv lige i kommentarfeltet, hvad for en sport I går til. Ja, man har spændende at se, om der er nogen, der går til, men har brugt til Nisho. Det gør vi godt at vide. Det gør vi godt at vide. 10-9 match. Jeg kan tro, jeg har. Nu. Det er heller ikke. 10, 8. Ja! Ja, så er der en. Det er sidste. Altså, jeg har en. Så er det godt. Den her. Den er ødelagt, som I kan se. I her. Nu må du lægge om med en kamera. Så ser jeg. Jeg tager hvor. Ikke noget. Jeg tager. Og hvis I vil have noget, hvis I vil have en video fra det, vi engang med, det er nødt til at få videoidéer allerede, så må I gerne komme ned i kommentarfeltet og skrive, hvad I gerne vil have at lave. Ja. Og vi er på TV. Nu står der 3-1 eller sådan noget. 3-1, ja. Jeg skal lige til at sige det. Omtag! Hold nu kæft. 4-1. Altså! Amen, det er noget, man siger i en kirke. Ej, min for. Nej. Så er der nogle 5. 9. Så er der nogle 5. 5-2. 6-4. Holy crap, min save. 6-5. Omtag. Mamma. Nå, men det tæller ikke, hvor meget der fik point nu. 7-4 eller 5. 7-5. Kom nu! Ja, hvem saver? Mig. Der står 8-5. Som jeg sagde. Jamen! 8. 8-6. Kom til at sige hænger på mig.
helt først. Ja, det var det for i dag. Husk at like og subscribe. Adios amigos!